Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en vlog. Det er dag den 25. juni, klokken den er lidt i 11 lige nu, og jeg er på vej til Fitness World, og vi skal op og lave en rigtig lækker ryg, bagskulder og biceps træning. Vi starter med noget dødløft, noget tungt dødløft, progressionsfokusering, eller fokus på progression. Jeg håber, I kan høre mig, der er meget vind. Det er noget nyt begyndt på, det er også det, vi snakker under kommentar og regner med. Snak om den nye måde, jeg begynder at træne. Men ny og ny, det er ikke rigtig nyt, men powerbuilder i forhold til, eller kontra kun bodybuilding fokuseret og hypertrofi fokuseret træning. Så det vil jeg snakke om lidt. Jeg har også fået nyt split, det vil jeg også snakke om. Og det bliver bare så hyggeligt. Så skal vi op og dødløfte lidt. Jeg starter stille og roligt ud. Jeg kan godt tage tungere vægte, men jeg kan allerede mærke nu, fordi jeg er begyndt stille og roligt, at min form sidder allerede meget bedre, end den ville, hvis jeg havde taget tung vægt. Så det er derfor, vægten ikke er super høj. God dag alle sammen, og velkommen til endnu en video. Den her video er en lille smule anderledes, da den ikke er sådan super vlog-fokuseret. Den kommer lige til at have en lille smule i starten med noget morgenmad, mig der snakker. Og så ellers bliver det kun træning, og mig der snakker over det. Det vi skal snakke om i dag, det er det nye program, jeg har sat mig selv på. Og så er nogen måske sidder og tænker, hey Oliver, du er hoppet på et nyt program. Hvad er nu? Og siger bare, shut the fuck up. Jeg er nok ret, men den sidste... eller de sidste uger om nok måneder, jeg har trænet på, har det været, at jeg har hoppet op i centret, og så har jeg bare så lavet, hvad jeg har følt for. Hvis det har været flad bænk eller incline dumbbell, så er det det, jeg har lavet. Og sets og reps har ikke været noget, jeg har fokuseret så meget på. Det har bare været at tage en vægt, få så mange reps som muligt, og så supersætter den med noget, jeg synes, der er sjovt, hvis det. Nu har jeg sat mig på et meget anderledes program, vil jeg også sige, men meget mere struktureret. Men stadig sjovt program, nu har jeg kørt det igennem halvanden gang, tror jeg, cirka halvanden gang. Jeg er i gang med dag 3 nu, i dag. Så jeg har lige været det igennem en enkelt gang, jeg synes stadig, det er lige så sjovt, som jeg havde det før. Så det er helt klart en vigtig ting for mig. Vi starter ud med lige at køre, splittet igennem. Det kommer også til at stå på skærmen, så hvis jeg lige hurtigt kommer til at snakke lidt for hurtigt, så kan I bare kigge på skærmen, hvis det er. Den første dag, jeg kommer også til at sige tung hypotrofi efter, det skal I tage af. Det er bare lige noget, jeg kommer til at uddybe efter. Så dag 1 er det bryst og ryg, det er en tung dag. Dag 2 er det skulder og arme, der er det tung på skulder og hypotrofi til arme. Dag 3 er det ben, det er også tung. Så er det dag 4 er det ryg, bagskulder og biceps, det er hypotrofi. Dag 5 er det bryst, skulder og triceps, det er også hypotrofi. På 5. dag er det forskulder og sideskulder. Dag 5 er det benhypertrofi, og dag 7 er det ryg, side delt og biceps, og det er også hypertrofi. Den 8. dag er så en off-dag. Det er i hvert fald planen, der skal være en off-dag på den 8. dag, men jeg synes stadig, det er utrolig vigtigt, at ens split og ens træning skal passe i ens hverdag samtidig. Så hvis det ikke passer med, at jeg har en off-dag der og sagtens skal træne noget, så er det det, jeg gør. Eller jeg tager en off-dag midt i det hele, hvis jeg nu skal over til sådan, jeg ikke har tid til at træne. Så ofte kan komme lidt over det hele, eller slet ikke. Det kommer helt an på, hvordan min hverdag er. Som sagt, også, jeg sagde tung hypertrofi. Tung løft er ikke noget, jeg har haft super stor fokus på de sidste måneder. Men nu har jeg sat mig for virkelig at fokusere på helt specielt 5x5 i de fire store. Bænk, squat, dødløft og overhead press. I dødløft er det både sumo og conventional. Men 5x5 er, hvad jeg har fokus på lige nu. Den måde, jeg gør det på, det er, at jeg under for eksempel bryst og ryg, der laver jeg dødløft og bænkpres, flad, barbed bænkpres. Så laver jeg 5x5 på det. Det kunne jeg eventuelt gøre over 3 træninger, og hvis jeg føler på den tredje træning, at hey, jeg kunne faktisk godt have fået måske en 6. rep på 5. sæt, så hopper jeg 2,5 kilo op og ser, om jeg stadig kan få en 5x5 til næste træning. Så på den måde laver jeg stille og rolig progression helt op til, I don't know, hvis jeg har et mål, det har jeg ikke lige nu, men jeg prøver bare at stige så meget jeg kan i de fire øvelser. På ben, min tunge dag, der har jeg fokus på lige pt, back squat og sumo dødløft. Til bryst har jeg på, jeg har man kan sige, delt min tunge dag op i nogle specielle øvelser, som jeg kun har fokus på i de dage. Hvorimod min hypertrofi dag er stadig
fokuseret på nogle øvelser, men det er lidt mere fri leg, det er lidt mere, hvad jeg har lyst til, og repsene er også, som sagt, højere, fordi det er hypertrofi-fokuseret. Så på min bryst- og rygdag, der har jeg tre øvelser til bryst. Det er flad barbed bænk, det er incline dumbbell, og det er dips, og til ryg er det konventionel dødløft, det er bend over barbed rows, og det er pull-ups. På min tunge bendag er det back squat, det er sumo dødløft, og så er det til baglov, stiff leg deadlift. Overhead press, det laver jeg på mine skulder og armdag, og på min bryst, skulder og tricepsdag, så det er der, jeg får ramt min overhead press 5x5. Så det er sådan de dage, jeg har lagt min 5x5 og mine tunge løft i de fire store, ud på de tre forskellige dage. Den måde, jeg har valgt at holde styr på min progression, er bare at skrive det ned i min telefon, så man godt kan lade rende rundt med en lille blok og en blyant. Kan det også godt være lidt irriterende, altid har jeg skulle den med, så den her gang har jeg valgt at gøre det i min note på min telefon. Så det eneste jeg gør, det er for eksempel, at jeg skriver en datoen, det kan være den 26. juni, så skriver jeg hvilken dag det er, lad os sige det er bryst, ryg, tung, så skriver jeg det efter, og så nedenunder skriver jeg bare, hvad hedder det, øvelsen jeg laver, og efterfuldt af min working set. Og hvis jeg føler op for det, kan jeg også skrive mit tungeste opvarmningssæt, bare for at have et ekstra sæt derinde. Så det kunne fx se som ud, som det står på skærmen lige nu, hvordan det står inde i mine noter. Den måde, jeg holder styr på det, så kan jeg altid gå tilbage og kigge, både for til datoen og hvilken dag det er, om jeg er blevet stærkere, om jeg skal gå op i vægt, om jeg har været på den samme vægt i lidt for lang tid i forhold til at have noget progression overhovedet, og bare generelt have mere styr på, hvad jeg laver, og ikke bare hoppe op og lave en masse fjol. Men som sagt, skal der stadig være plads til fjol, og det er også det, jeg gør på min hypertrofidag, hvor jeg stadig laver superset, giant set, dropset og alle de der forskellige ting, med lidt højere rep, som sagt, fordi det er hypertrofi-fokuseret. Cardio er også noget, jeg laver nogle gange, hvis jeg føler for det, men ellers ikke rigtigt. Jeg vil gerne lave noget mere, så jeg har mulighed for at indtage nogle flere kalorier, og give min krop mere at arbejde med, da jeg selv tror på, at det er en vigtig ting, man kunne gøre, hvis man opbygger mere muskelmasse, det der med at give kroppen noget mere mad at arbejde med, så man i måske slutningen kan løfte nogle tungere vægte, som så resulterer i mere muskelmasse forøgning. Så det var egentlig det, tror jeg. Jeg tror ikke, der er meget mere at sige om det. Hvis I har nogle spørgsmål til, det kunne enten være splittet, det kunne også være min kost, hvis I gerne vil have at snakke lidt mere kostfokuseret, eller I bare gerne vil have, at jeg viser min måltider mere i min video, hvilket jeg ikke er super god til at gøre, så skriv en kommentar om det. Og så håber jeg egentlig, at I har nyt resten af videoen. Det kan godt være, at der kommer noget musik med nogle clips i baggrunden, ellers er det også bare slut for denne video. Men mange tak, fordi I gad med. Jeg håber, vi ses i næste video. Og hvis I ikke har lagt en like, lavet, så vil jeg også meget gerne gøre det. Det hjælper helt utrolig meget. Mange tak, fordi I gad med. Hej.